til jer. Det synger. Signe, hvorfor er det sådan, at når ens børn bliver ældre, så er de mere babysyg? Fordi vi kan. Nå, okay. Det er derfor. Ja, jeg tænkte på, jeg vil jo ikke få nogen ud af det at være babysyg, når jeg er derhjemme og er helt alene. Nej, det er rigtigt her. Og du nyder det jo. Gør du det måske ikke? Nej. Det gør du ikke? Nej. Ja. Det er ikke et problem. Det er rent arbejde. Ja. Det er min mad. Wow! Det vil ikke dele. Den glider lige om lidt, Signe. Ej.